Nu er vi i gang. Jeg synes, du skal fortælle os, hvad du har lavet. Jo, du har... Det er nemlig ikke let på mad. Der er en rige ud af. Jeg tror bare, du skal fortsætte, mand. StivMario.com. Nej, du stopper. Nej. Du er den lamste makker i universet. Hvad med det? Det er en helt fuld pakke i går. Det var ikke engang noget. Kasper. Der er stadig plads Det er snart til december. Jeg glæder mig til det her, det går på Facebook. Ja, det er faktisk nytårsaften i morgen. Kan jeg sige? Er det ølmærker? Nej. Det var et uheld. Kom der. Øl er forresten skidt. Jeg tror, hvad står man? Så kommer det igen. Egentlig er ikke nogen soda. Han drækker sin arm i går. Det var en vild aften. Må vi se. Det kommer på Facebook, det her, tror jeg. Det er min videodagbog. Da. Mike. Han tænkte lige, der kom sådan en væg. Der skulle fandme ikke spille smart på den væg, så det fik bare nogle slag. Nå, det var hyggeligt. Ja.